Du er kun 50. Jeg er kun 50. 21, 52. Jeg kommer nok på det her hold. $57. 59. 60. Er det den største gruppe? Han er nok med i den her. Den her er ikke den største. Er den her ikke den største? Hvad siger du? 1,69. De løber lidt af en gruppe her. Har de? Hvad skal der egentlig have samme tøj på? Det sker der ikke noget ved. De har alle sammen sådan et nummer på at shift med i, hvordan det er derfor, at vi kan se, hvor foran er nede til. Når vi rammer 22, så er det 21, 83. Og 86, 87. 88. 89. 90. Jeg håber, at vi kan se ham. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 99. Så er jeg flødet lidt. Er det den der? 22, 2, 3, 4. Nu vil jeg gerne holde. Nu har jeg den. Jeg tager den lige. Han skal lige strække sig. Kom, far! Kom, far! Det er fandme stærk løbe, mand. Du fortsæt, kom nu. Okay, så nu regner med os. Josef? 4 kilometer.